Hej allesammen, og velkommen til vores 500. video. Hvad hedder det? Jeg har allerede fucket det op, var det godt. Hvad hedder det? Og det her det er ikke kun vores 500. video, det er også en slags 5.000 subs special. Og vi vil først lige svare på nogle sådan meget ofte stillede spørgsmål. Og Peter, du har det første spørgsmål, som er meget ofte stillet. Hvad er det første spørgsmål? Jamen det er, hvad hedder det? Hvorfor hedder vi Rød Grumme Fløde Gamers? Men det var grunden, altså lige da vi begyndte, mig og Axel, at lave YouTube-film, eller da jeg begyndte at lave de tre første film selv, og så kom Axel ind i det lige så stille. Og ja, der hed vi bare, hvad var det, Let's Game? Ja, det var det nok. Ja, det var en eller anden og dum det, idé, og det ja. Fandt vi så ud af, det var der så 700 andre tusind mennesker, der også hed, eller sådan et eller andet. Så ja, så vi tænkte meget over at skulle have et nyt navn, og så den samme, da vi så sad og snakkede om det, der bankede min mor på og spurgte, om jeg ikke ville have noget rødgrød med fløde. Så det ville jeg gerne, og så kom navnet derfra, Rød Grumme Fløde Gamers. Altså sagde Peter, lad os bare kalde os Rød Grumme Fløde Gamers, så var bare sådan. Og så var det, fordi okay, vi gik også efter et navn, der skulle være så pæredansk som muligt. Og så dumt som muligt. Så det var, det passede meget fint. Ja. Yes. Og det andet spørgsmål, det er, hvor vi kender hinanden fra, sådan noget, og hvor, altså vi er jo 6 medlemmer af Rød Grumme Fløde Gamers. Vi er mig og Peter, som ligesom startede det hele op. Så hvad hedder det? Så efter noget tid, så vi til at starte med spillede vi med folk på vores server, fordi at der var jo ikke så mange, så det var jo meget sjovt. Det kan vi ikke længere, fordi at det ville være vanvittigt. Vi snakker måske om at få server op og køre på et tidspunkt, men det er sådan en anden side af sagen. Men der på den server, der kom Morten så ind. Han startede faktisk med først at disse vores videoer og sige, at det var forkert. Først var han et røvhul over for os, men det, på sådan en måde, vi ikke rigtig kunne tage seriøst. Han sagde, at det var forkert at lave en hakke, før man lavede en træøkse. Så vi har lyttet efter ham siden da. Han har været vores tekniker i mange sager. Jeg har efter ham. efter det, så når jeres ting ikke har virket, så har jeg været god. Ja, for det meste, han hjælper Peter ud, når han ikke rigtig ved, hvad han laver. Det er et person, jeg ringer til, når der er noget, der ikke virker. Det virker ikke. Ring til hele Axel, han ved det ikke. Jeppe, han ved det heller ikke. Morten, han ved det heller ikke. John! Ja, så efter det, så, hvad hedder det, så spurgte vi, om der var nogen, der ville spille ballfilm med os. Og der mødte vi så Jeppe. Vi spillede Bad Company, og efterhånden så blev han også bare en del af gruppen, og det var rigtig hyggeligt. Og Ras han kom ind med, at jeg spillede Dead Island for sjov med en af mine andre venner på det tidspunkt, og der joinede han bare os random vores bane, og så spillede vi der, og så lærte vi hinanden at kende ved det at spille mere og mere oftere og snakke mere og mere sammen, og så lærte vi John at kende via Ras, fordi Ras og John de har været venner i meget lang tid. Gud ved hvornår. Ja, lige præcis. Så det er det er sådan lige det. Så det er der, hvor vi kender hinanden fra. Og til at starte med var det faktisk sådan, at det kun var Peter, der lagde videoer ud, fordi jeg havde en skodcomputer dengang. Nej, du havde ikke skodcomputer, du havde skod internet. Nej, men til at starte med havde jeg også en skodcomputer. Åh ja, det havde du også. Altså den kunne slet ikke optage noget som helst, så det var bare forfærdeligt. Det havde Peter også. Nej, hans computer var bedre end min i hvert fald, men nu har vi efterhånden op, at han havde forholdsvis skive. Det værste er, det var mit bærbare. Det var skød. Og så, ja, vi har simpelthen lagt så mange timer i den her kanal, så det er så fedt, I følger os, altså subscriber til os, og følger os de forskellige steder. Og derfor vil vi også give jer nogle sjove facts, sådan noget med statistikker og sådan noget, så jeg prøver her. Vi starter med YouTube statistikker. Altså vi har, når vi optager den her video, der har vi 2.498.750 views. Og det er over, hvor længe vi har været i gang. Hvor længe har vi været i gang? Oprettet den 7.6.2011. Det er snart 2 år. Snart 2 år. Og det her, det er vores 500. video. Hvad hedder det? Der er blevet vist i alt, siger den. 686.549 minutter i alt. Det svarer til 10 år og 296 dage. Det er pænt lang tid. Det er hvad I alle sammen samlet har set. Så hvis en person skal sidde og se det, som I alle sammen har set, så vil det tage 10 år og et eller andet 296 dage. Ja. Jeg tror faktisk også, jeg kan finde herinde, hvor lang tid den gennemsnitlige seer ser. Det kunne være nice. Prøv at vente. Hvor fanden har vi de visninger? Åh, det var ikke der. Det er godt forberedt. Det er super godt forberedt. Rød grød style. Ja, fastholdelse af målgruppe, tror jeg det er.
Gennemsnitlig visningslængde, visningslejlighed, det er 5 minutter og 52 sekunder. Og det er 36%, der gør det. Så det skulle da meget godt gjort. Hvad med likes? Og likes, ja, selvfølgelig. Lad mig se, hvor fanden har vi likes henne? Woohoo! Oversigt der. Vi har i al den tid, vi har haft vores YouTube-kanal, har vi fået 26.818 likes. Vi har fået 1.256 dislikes. Vi har fået 12.206 kommentarer. Og i starten læste vi de fleste igennem, så det er ret sindssygt. Og vi prøver stadig at læse en del kommentarer. Vi prøver det, men det er svært. Det er super svært. Især efter det nye YouTube. Der kommer 60 kommentarer, man kan slet ikke nå at følge med i det. Nej, men jeg nogle gange så kører vi bare ind, og så sidder vi og skriver en masse svar på nogle kommentarer på en enkelt. Og de kommentarer, som jeg tilfældigvis vælger nogle gange ikke at svare på, det er kommentarer på videoer, som er måske et år gamle eller sådan noget. Det vælger jeg simpelthen ikke at svare på. Men det er også sådan noget mærkeligt noget. Så har vi fået, der er 2.263 foretrukne, der er blevet tilføjet. Og ja, og så har vi jo 5.200 subscribers, hvilket er fantastisk, sindssygt. Dejlige mennesker alle sammen. Fantastisk, ja. Vores mest sete video, det er MC Axel Du Creeper, som er set 107.000 gange. Og den er blevet set. Og den er nok efterfulgt af Pas på din tid. Ja, lige præcis, Pas på din tid. Og så er Minecraft episode 1. Nå, det er den dårligste video, jeg nogensinde har lavet. Ja, det vil sige, de første lange stykke tid, der var vi ikke så gode. Velkommen til en Minecraft. Til Mir. Nej, det er ikke sådan. Jeg kan godt lide det her spil. Hej alle sammen, og velkommen til min Minecraft. Så noget kan være. Det var ikke særlig god i starten. Det er noget, man virkelig kan grine af efter. Det er sådan, når jeg har en dårlig dag, så går jeg bare ind og ser Minecraft episode 1 og bare griner af mig så meget som kunne være. For det er simpelthen den dårligste video, der overhovedet er blevet lavet. Og det er egentlig en skidt ting, når det er den, der... Det folk også kan grine af den. Ja. Hvad hedder det? Vores Facebook-profil har 760, synes godt om, hvilket også er ret fantastisk. Har vi ikke flere? Nej, men det er sgu da også meget. 760 kun? 760. Åh, oh, okay. Og på ugebasis, der hvad hedder det... lad mig se her. Venner af fans, alle jer der er fans af, eller er venner med siden, har tilsammen 108 venner. Så hvis I nu alle sammen inviterer alle jeres venner, så vil vi have 108.000. Oh, det er vildt. 108.000 fans vil vi så have, så det vil være sindssygt. Vores rækkevidde på ugesbasis er cirka, vi kommer hen til cirka 500-600 forskellige mennesker, så vi rammer stort til jer alle sammen. Og der er cirka 23 personer, der taler om det her. Woohoo! Ikke så fordi vi har så meget at snakke om på Facebook, men vi svarer faktisk på alle spørgsmål. Vi svarer på alle spørgsmålene på Facebook. Det er jo meget godt at vide. Alle personlige spørgsmål. Alle personlige spørgsmål og beskeder der bliver sendt til os. Vores... Det er Malte der svarer på dem. Jeg svarer også en del af det. Vi skriver hvem det er der jeg svarer. Jeg er blevet lidt dårlig til det, det vil jeg godt være ærlig, men der, jeg får som regel at høre, hvis der er et spørgsmål der går direkte til mig, så hører det bare til nogle af de andre. Men hvad hedder men det? Der er et spørgsmål. Okay. Hvad hedder det, men vi plejer at læse alle spørgsmål og svare på hinanden, og vi skriver, hvem der er, der svarer. Vores Steam-gruppe er nok en af de største danske Steam-grupper, sådan YouTube-mæssigt. Den har 928 medlemmer. Ja. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er stadigvæk vildt, og der vil vi godt tage os lidt mere sammen til at holde den lidt i liv, fordi der er også blevet lavet... Er det et forum eller sådan noget? Der er nemlig kommet et forum, som folk rigtig gerne må bruge. Vi skal også bare selv til os sammen. Jeg bruger det. Jeg har stillet nogle spørgsmål derinde og sådan noget. Og der er faktisk også andre folk, der har begyndt at skrive spørgsmål, hvilket er helt fantastisk. Og så den sidste ting, vores Battlefield 3 Platoon, den har, hvad hedder det? Det er bare sådan lidt for sjovt, det her. Vi har 100 medlemmer, og vi har 154 fans. Og der kan I altså gå ind og joine os, når vi spiller os, hvis I vil. Og I kan da også joine os, når vi spiller Source Game og sådan noget over Steam-profilen. I kan jo tjekke, om vi er online. Og så kan vi ind og join i de spil, vi spiller, hvis det er et multiplayer-spil. Hvis I kan finde os, ja. Og vi er altså ret nemme at finde på Battlefield-platoonen. Der er det også, der er leadersne. Så der kan I bare se, om vi er online. Og så kan I bare join os ved at klikke på os. Og på Steam, der er det samme. Der er det også os, der er, hvad hedder det? Der hedder vi som dem, der er admins. Ja. Administrator, hvorimod moderator, det var folk vi kender, som vi har gjort til moderator. Men ja, det tror jeg faktisk stort set var alt i i videoen. Tusind tak fordi I altid ser med og støtter om os.
Ja. Kom godt ind i det nytår 2013 med rødgrød med flødegamers. Vi ser i hvert fald frem til et rigtig godt år med det gør med vi, ja. Rødgrød endnu. Ja. Som vi, det er ikke noget, der keder os. Det er noget, vi vil fortsætte med altid. Hvis I selvfølgelig altid vil fortsætte med at kigge. Jo, ja. Hallo, men, tusind tak for at se med. Ja. Og vi ses i næste video. Så meget, Jørgen. Ja.